Jeg har valgt at analysere en graphic novel kaldet 300. Og i den her graphic novel, der er der anvendt realistisk stil. Tegningerne de er meget komplekse, som vi kan se. Der er masser af detaljer, man kan tydeligt se ansigtsudtryk. Man kan se ar, genskin i øjne. Man kan se behåring overalt. Og alle detaljerne de er tegnet, så det er meget nemt at identificere sig med personerne. Der er også tænkt på belysningen i forhold til miljøet. Sådan noget som farver bliver brugt alt efter, hvilket miljø vi er i. Hvis vi for eksempel er, som man kan se på den her tegning, i et miljø, hvor det sner, så bliver der brugt kolde blå farver. Og hvis vi er i et miljø, hvor der for eksempel er krig, ligesom der er her, så bliver der brugt røde farver. Og de farver, der bliver anvendt, det er altså farver, man identificerer med den handling, der lige er. Desuden så er der også anvendt farver, som hvis vi er udenfor, så bliver der brugt meget lyse farver. Men hvis vi er inde i en grotte, eller det er ved at være aften, så bliver der brugt mørke farver. Der bliver brugt meget ekspressiv stil, og det er blandt andet sådan noget som talen, man kan se. For eksempel her kan man se, at han får smadret sit hoved, og der bliver brugt en stor tekst, hvor der står krak. Hvis der er nogen, der råber efter hinanden, så bliver det også skrevet med stor tekst. Her er også et godt eksempel, hvor man kan se, at han bliver smadret ind i en sten, og der bliver selve lydene gengivet med tekst, med diegetisk tekst. Man kan se ligesom, hvordan man vil forestille sig, at det lyder med overdrevet tekst. Tøvende billeder bliver også hyppigt anvendt. Og tøvende billeder bliver ofte anvendt for at forklare os handlingen, og forklare os, hvad det er, der sker. Som regel i et tøvende billede, der vil der være en tilhørende tekst i nogle talebobler, noget diegetisk tekst, som vil forklare os, hvad der sker, og hvad der kommer til at ske. Og det giver os en bedre forståelse af, hvad der sker, fordi i hele historien, den er meget fast pace, og der er ikke meget tekst blandt alle billederne. Så de her tøvende billeder med en god slat tekst, det giver os en god forståelse af, hvad det er, der er sket indtil videre, og hvad det er, der kommer til at ske. Her er et andet tøvende billede. Dog ingen tekst til, men det forklarer handlingen videre. Der er også et komplementært forhold mellem billedet og teksten, og de to de supplerer hinanden. Det kan man se her, hvor vi har en fortæller, som fortæller en historie til alle mændene, for at få deres morale op. Og man kan ikke umiddelbart se ud fra billederne, hvad det er, der sker i den her historie, men det forklarer han egentlig. Og det kan man se ved teksten, der bliver brugt. Hvis teksten ikke var der, så ville man være meget usikker på, hvad der var, der egentlig skete. Der bliver også anvendt et forankret forhold. Og det her billede er godt til at forklare det, for her der kan vi se vores hovedperson, kong Leonidas, stå og kigge ud i luften. Man kan godt se, at han gør sig nogle overvejelser, men man kan ikke se om hvad. Og den tekst, der står her, er faktisk rimelig betydende for selve handlingen. Og hvis man ikke har fået den tekst, så vil man også stå og være meget i tvivl om, hvad det egentlig er, der sker. Og man kan ikke ligefrem se ud fra billedet, hvad det er, at de vil have, at man ser ud fra billedet. Derfor er der nødt til at være den her tekst. Så her er det teksten, der, der forklarer, hvad det er, der sker på billederne. Hallo?